På i optakten, Bent, at det her midterforsvar hos Odense. Godt lavet Mia Højlund. Så brænder på Natasha Clausen. Van der Vliet fra en kort. Brænder på Natasha Clausen. Glemmer en indhop fra Clausen. Der åbner med to. Og Clausen i vejen igen, efter Van der Vliet gik på afleveringsfinden fra Nika Groth. Oh, hey, Natasha Clausen. Det er nærmest med en maveplasker. Når ind og redde afslutningen fra Nika Groth.